Case, Astrid Limgaard, Psykologi og Kommunikation. Psykisk pleje og omsorg. At hjælpe og støtte borgeren mest muligt, således at egen omsorg bevares og fremmes. At borgeren oplever tryghed og sikkerhed. Problemstilling. Hjælperen spekulerer på, om en kvinde som Astrid må have svært ved at modtage professionel hjælp. En stærk kvinde som Astrid, som har kunne klare sig selv livet igennem, har svært ved at modtage professionel hjælp. Astrid føler sig ikke længere værdig, når hun nu skal have hjælp og ikke engang selv har kontrollen over sit eget liv. Selvtillid, selvfølelse og selvværd. Det hænger nøje sammen i praksis. Der er 3 forskellige slags psykiske styrke og svaghedstilstande, der nogle gange, men ikke altid, følges ad. Selvtillid handler mest om, hvad borgeren kan og ikke kan. Selvtillid er forbundet med, at borgeren føler tillid til sig selv. Selvfølelse handler om, hvordan borgeren føler sig og ser sig selv sådan mere generelt. Hvad borgeren mærker, føler og hvordan hun forstår, det er at være til. Selvværd er den værdi, som borgeren giver sig selv, og det liv, borgeren lever op til nu. Observation af Astrid. Vi skal se forskellen på den negative og positive indstilling til borgeren. Vi har før været hos Astrid og observeret, at hun har en mulig depression og en eventuel begyndende demens. Vi har før observeret, at hun glemmer den information, hun har fået, og om hvorfor hun har egenbetaling, og hvorfor det ikke er op til hende, hvilken hjælp hun får. Den negative. Du kan da mindst bakke på, før du kommer ind. Ved du hvad, Astrid? Vi har symptomer på afdelingen i dag. Vi har 3 sygemeldt, så vi skal nå at gå i gang hurtigt som muligt. Hvad er det for en attitude at komme med? Hvad er det for en attitude? Jeg betaler for, at I skal komme og gøre rent her, og jeg må ikke engang selv bestemme, hvad det er, I gør rent. Ved du hvad, Astrid? Sådan er det bare. Prøv at se ham. Jeg savner ham sådan. Det er min mand. Hallo. Se. Hold at sige, Astrid. Han er her ikke mere. Men hvad er det for? Ved du hvad, Astrid? Kan du tage lige for mig der lige op? Nej, men det kan jeg altså ikke. Der, Jeg har det der med altså, armen. Har du ikke? Altså... Jeg skal ryge en cigaret. Ej, hvad er det for noget? Negativ. Her vises en SSH med mange uheldige normer. Hun banker ikke på, men braser lige ind uden at vise borgeren respekt. Hun har fordomme om sin borger, som hun behandler som en dement, uden at høre efter, hvad borgeren giver udtryk for. Borgerens sunde og berettigede sorg over sin mands død fejes af bordet og bagatelliseres uden empati. Hun ignorerer fuldstændig borgerens ønsker om, hvad der skal udføres. Hun viser ikke borgeren nogen respekt, og hun tillader sig til med at ryge borgerens hjem. Borgeren skal have følelsen af at blive respekteret, hørt, forstået, være kompetent og bestemmende i eget hjem. Den positive kan lide at arbejde, nysgerrig, rolig, siger fra og til, tålmodig, åben for forandringer, kan takle at have travlt, interesseret i eget helbred. Kom ind. Godmorgen, Astrid. Godmorgen. Hvordan har vi det i dag? Jeg er okay. Det skal nok gå. Jeg kan se, at du er grædt. Ja. Er det noget, vi skal snakke om? Nej, det er fint. Nej. Det er helt fint. Vi er kommet i dag, så vi skal gøre lidt rent og støve af. Så jeg tænkte på, skal vi ikke starte her ved bordet? Du kan rydde lidt op på bordet, og så går jeg over og tør støve af. Så kan du komme over og hjælpe mig bagefter. Jeg synes, det lyder som en rigtig god idé. Hvor er det et dejligt billede. Er det dig og din mand? Ja, det er det. Han ser så godt ud. Nå, ja, det var da vi var unge, ja. Og vi lavede så meget sjovt, da vi var unge. Vi var ude at danse faktisk på et tidspunkt. Det kunne jeg jo godt lide, da jeg var unge. Og det var faktisk en sjov historie. Vi var ude at danse, og så havde de forkerte sko med. Ja. Og så snublede han rundt, og det var meget sjovt. Det var så hyggeligt. Altså, nej. Jeg tænker på, at vi har jo et aktivitetscenter her, hvor man kan komme ned og danse. Vil det ikke være noget for dem? Ej, jeg er ikke så meget til nye mennesker, og det tror jeg ikke. Du kan jo godt lide at danse, og komme ned og møde nogle andre, som også kan lide at danse. Kan jo være, at I har nogle historier, I kan dele om det at danse. Nå jo, det kunne jo være hyggeligt, ligesom. Jo.
Positiv. Omvendt søger de 2 positive film at vise godt SSH-arbejde. Her er gode normer. SSH'eren viser borgeren respekt ved at banke på, inden hun går ind. SSH'eren er opmærksom på følelser og giver sig tid til at undersøge årsagen til borgerens sorg. SSH'eren sætter sig ned med borgeren, som er ligeværdig person, og kommer med konstruktive forslag til aktivering af borger, for at bringe hende ud af hendes forståelige nedtrykthed og få hende aktiveret igen. Sorgen over tabet af borgerens mand ignoreres ikke, men bearbejdes, og SSH'eren stiller forslag til nye aktiviteter. Positiv kommunikation. Sundhedshjælperen optræder imødekommende, respektfuld, høflig, venlig, anerkendende. Sundhedshjælperen har en god kommunikation, aktiv lyttende, verbal som nonverbal kropssprog, f.eks. øjenkontakt. Sundhedshjælperen har empati, indlevelsesevne, evnen til at kunne sætte sig ind i borgerens sted og forstå, hvorfor borgeren har det sådan, gør sådan eller tænker sådan. Sundhedshjælperen værner om borgerens blufærdighed. Psykologien er inde over alle fagområder i sundhedssektoren.